Så skal jeg bare lige ned på den der. Ja. Du skal så meget gå ind og lytte med til episode 182, der lyder et bedre liv, fordi jeg taler med Sandra Mizona og Storm, faktisk en lille smule til sidst. Hvor vi taler om jeres kærlighed. Ja. Fordi det er noget med, at man også skal blive klar til at møde den helt store kærlighed. Ja, gå ind og her også få en indsigt og inspiration om dit eget livsformål. Livsformål, sagde det være sådan. Og begrundelsen for, hvorfor I har skiftet navne. Og det er kun på lyden af et bedre liv, hvor man får det. For også noget musik. For også et stykke musik, ja. Det er rigtigt. Jeg føler mig rimelig presset. Jeg sidder med baby og selvfølgelig start. Du er godt klar, ikke? Gå ind og lyt til lyden af et bedre liv.